Hej, mit navn er Peter Lindsten. Jeg er personlig træner og løbetrænerekspert. Jeg håber, du har det fantastisk. Går du med nogle overvejelser op i hovedet lige nu her, er du rigtig godt kunne tænke dig at komme i dit livsform. Du vil gerne tabe dig. Du vil gerne have god energi til kroppen og overskud din hverdag. Så skal du tage en beslutning nu og sige til dig selv, jeg vil gerne investere i min egen krop, så jeg får et sundt og rask liv over lang tid, og samtidig med få mere energi til kroppen og mere overskud. Fordi hvis du går med nogle overvejelser nu op i hovedet, så tag action i stedet for at vente, hvor det er for sent. For jeg oplever rigtig tit, at folk forskyder processen. Det vil sige, at hvis du har et mål med, at lad os sige, at du gerne vil tabe dig 10 kilo, lad os sige det, og du vil rigtig gerne i gang nu her, men du har svært ved ligesom at finde motivationen, så er det bedre at sige sig selv, nu går jeg i gang, og så kickstarter min træning, i stedet for at vente. Fordi hvis du venter eksempelvis en måned, eller et halvt år, eller et år til, så tager du bare endnu flere kilo på, og det bliver en endnu længere proces, og det bliver endnu sværere. Så tag nu action for satan, og kom i gang med din træning, fordi det er den bedste investering, du kan give dig i dig selv. Det her med at få god energi til kroppen, og samtidig med at få du overskud din hverdag, så prioriter dig selv frem for andre. Det er klart den bedste investering, jeg vil give til alle mennesker. Fordi det, jeg gør selv, jeg investerer rigtig meget tid i min egen træning, jeg investerer rigtig meget tid i mine kunder, så de får en sundere livsstilsændring, frem for en usundere livsstilsændring. Og det skal man tænke på i den lange bane. Så sørg nu for at tage action, og lad være med at vente til i morgen, fordi det vil ikke være fedt, at du får en blodprop på et tidspunkt, eller er så meget overvægtig, så du har svært ved at gå, eller du føler, at din form er virkelig dårlig. Så kom i gang med træningen i dag, og lad være med at vente til morgen.